Hej, det er Alex. Velkommen til Card Life. Card Life er et nyt survival og sådan overlevelsesspil eller Minecraft. Vi kommer ikke udenom at sammenligne det her med Minecraft, men prøv, glem Minecraft for det her. Det er noget helt andet, og jeg har fulgt med det her spil i lang tid, og jeg har glædet mig til det. Hele verden er lavet ud af pap, som I kan se. Det er derfor, det hedder Card Life. Sten er lavet ud af pap, menneskerne er lavet ud af pap, alting er lavet ud af pap, græs, skyerne er lavet ud af pap, så... Men lad os prøve at sige, at jeg laver en single player her, og så siger vi single player game, play, og nu genererer den en verden her. Det tager lige lidt tid, så jeg tror, vi springer det meste af den tid over. Sådan. Okay, så har vi herinde. Jeg har prøvet det her en gang før for længe, længe siden, halvanden, to år siden, da det lige kom, og da jeg besluttede mig for at støtte det som sådan et Kickstarter-projekt. Så jeg ved ikke, hvad noget som helst er. Men jeg tænkte, vi kunne prøve at kigge på det sammen. Det er sammen flot. Spillet, det kommer på Steam. Hallo? Jeg ved ikke, hvad der er hvad. Vi skal fælde træ. Vi har en quest derovre, så kan man trykke på E. Hvad gør E? Escape? Nej, tab. Tab gør ikke noget. Back, M, B. Åh, oh, der var et M. Map. Jeg vidste ikke, der var map i spillet. Cool. Jeg kan smadre den her. Jeg slår. Tag den. Jeg tror, jeg samler ting op, gør jeg ikke? Eller så... så kan vi se, hvad vi samler op. Plant matter og honeyberry. Og så kan jeg vist spise de her honeyberries. Nede i højre hjørne har vi sådan en bar, hvor vi kan se, hvor sulten vi er. Nede i bunden til venstre er der en rød bar, det er vores health, og den grønne, det er vores stamina. Så hvis jeg spæner her, for eksempel, hører jeg holde shift nede. Ja, det er shift, okay. Så bruger jeg stamina, og så kommer det tilbage igen, som I kan se. Så det er sådan et roleplaying-element, ligesom i rollespil og sådan noget, ikke? Så der er mange sammenligninger til rollespil og overlevelsesspil i det her. Der går et dyr derovre. Okay, lad os se, om vi kan fælde et træ. Hvordan må vi gøre det? Der står punch a tree down to collect wood over i højre side. Jeg går ud fra, det er en quest. Så lad os prøve, og så slår vi på træet. Hul i træet. Nice. Lad os prøve at se, hvad vi kan. Og så skal vi craft ting, ligesom i alle de her overlevelsesspil. Så vi skal starte med at have træ, og så skal vi crafte en træøkse, vil jeg gå ud fra, eller en træhakke, eller et eller andet i den retning. Punch down tree to collect wood. Det er meget Minecraft-agtigt. Okay. Timber! Wee! Og så er der træ alle steder. Nice. Joink. Samle op. Okay. Så fik vi den. J. Collect your rewards. Skal vi vide, hvad det er? Tryk på J. Okay, det er min journal. Cool. Så den første quest, det var at smadre træ. Wood is the first primary ingredient for crafting equipment and tools. Hold left bound down to cut a hole in a tree. Connect several holes across the entire trunk and the tree will fall down. Det vi lige gjorde, og så samlede vi træet op. Og fordi vi gjorde det, så får vi 10 ekstra træ. Nice. Så det er sådan, det minder lidt om modded Minecraft, sådan en questbook, ikke? Og det synes jeg er interessant. Okay, kan vi så crafte et eller andet? Se, skal jeg lave en crafting bench? Hvordan kommer jeg i mit inventory? Nå, det er I. Okay, det skal jeg have lavet om til E, fordi det er der, jeg plejer at have det på. Kan vi gøre det? Options, controls, måske? Det er almindelig WASD. Hvor er inventory? Der, I. Interact with the object, det er E. Hvad skal jeg så lave det til? C? Er C noget? Lad os prøve at sætte det, vi kan sætte det på C. C. Lad os prøve. Escape. Apply. Se, så får jeg min karakter op. Okay, jeg kan bare godt lide at have den tættere på min knap. Og i, der skal jeg flytte hånden over i den anden side af keyboardet. Jeg har aldrig forstået, hvorfor de synes, det er en god idé at putte inventory på i, hvis det er et WASD-spil. Men sådan er jeg bare. Okay, lad os så se, hvad vi skal gøre. Harvest a flax bush to collect fiber. Okay, her er ting, vi kan craft her. Vi kan lave en wooden spade, stone hatchet, og der er jern, og der er... Der er materialer med, vi skal ned i huler og mine, vi skal lave fakler. Hov, se min hånd. Den er lavet af... Kan jeg se mig selv? Player name. Jeg har ikke lavet min egen karakter endnu. Det kan være, vi skulle have gjort det.
Lad mig lige prøve at hoppe ud i menuen og se, om jeg kan lave min egen karakter på en eller anden måde. Det gør jeg lige. Nå, jeg ved ikke lige. Jeg går ud fra, det her, det er mig, sådan default, hvordan jeg ser ud. Ligesom Steve ser default sådan her ud i Minecraft. Men så i stedet for at lave skins, så kan du ændre, hvordan du ser ud. Det vil sige, du kan lave dig selv et nyt ansigt og en ny brystplade. Plus at de items, du kreerer. Kan vi bare continue ind i den der igen? Plus de items, du laver, for eksempel, hvis du laver en armor, en brystplade. Du skal lave brystplade, ligesom i Minecraft, og leggings, og helmet, og alle de her ting. Så kan, når du crafter dem, så kan du selv bestemme, hvordan de ser ud. Ved at du kan, fordi det hele er lavet af pap, så tager du bare en kniv, og så skærer du din brystplade ud i pap med en kniv. Det vil sige, at du kan få den fuldstændig, som du vil have den. Der er ingen begrænsninger, og det kan du gøre med alting i spillet. Hvis jeg skal lave en hakke, så bestemmer jeg selv, hvordan den ser ud. Men det kommer vi til. Det tager lidt længere tid end Minecraft at gå ud af spillet og gå ind igen, som I kan se. Jeg tror, det er noget, jeg skal vende mig til. Jeg kan ikke lade være med at sammenligne det her med Minecraft, og det skal jeg nok lade være med at gøre i så høj grad. Men der er rigtig mange sammenligninger, som I vil se nu her, når vi kommer i gang med at spille, så kom så, load hurtigere. Jeg kunne ikke finde et sted, hvor jeg kunne ændre min karakter ude i menuen. Jeg prøvede at kigge lidt rundt, men som er det ved at blive nat? Er der en day-night cycle, eller hvad? Det er der åbenbart. Og der er dyr og sådan noget. Der står, at vi skal have en flaxbush. Hvad er det her? Det var fiber. Hvad er det, der siger den lyd? Det lyder som om, der er et dyr i nærheden. Hallo? Hvad er der kommer noget og spiser mig? Jeg minder mig om min første nat i Minecraft. Til sydenlærende er mad et stort problem her i starten. Fordi det er stadigvæk meget tidligt i udviklingen. Det er stadigvæk i alfa-fasen, det her spil. Så det minder rigtig meget om de tidlige dage i Minecraft, da det var helt, helt nyt. Og vi kunne kun slå en gris og spise dens kød, og det var det. Eller ikke engang ko med mad i starten. Så du skulle have æbler fra et træ, eller finde en gris og slå ihjel, hvis du skulle spise i Minecraft. Helt, helt i begyndelsen. Og jeg tror, det er der, det her spil er på nuværende tidspunkt. Det er helt i begyndelsen af dens liv. Og det synes jeg er sindssygt spændende, fordi jeg tror, det har en masse potentiale. Det håber jeg i hvert fald. Nu skal vi, jeg ved ikke om vi skal bruge mere træ, men nu vil jeg prøve at tilgå det, ligesom jeg ville tilgå Minecraft. Det er et nyt spil i Minecraft. Skaffe nogle startressourcer. Og løse nogle af de her begynderquests, og så se hvad der sker. Fordi der, udviklingen er kommet så langt, at jeg har ingen anelse om, hvad der nu er i spillet. Så for nu så spiller vi det bare fuldstændig blindt. Og jeg tænker, at det kunne sikkert være skægt for jer at opleve, at jeg bare prøver det her spil fuldstændig blindt. Altså, jeg ved, at tingene er lavet af pap, og jeg ved sådan cirka, hvordan man gør nogle af tingene. Fordi jeg har set andre spille det, og jeg spillede det selv 10 minutter der for et år siden. Eller sådan noget. Jeg skulle bare lige se, om det var noget ved, om det var noget, jeg ville støtte, og det var det gerne. Hvad er det her hen? Kan jeg craft et eller andet? Craft, harvest. Ja, det har vi gjort. Okay, tool up. Craft a wooden hatchet. Press C. Okay, så nu kan vi lave træ tools herop. Kan vi lave en hakke? En hatchet? Hvad med et svær? Vi kan lave et svær. Okay, lad os craft et svær. Hvad koster det? Det koster 18 træ og 24 fiber. Wow, nøj. Nå, du skal ikke. Jeg har ikke engang noget svær. Gå væk. Nej, okay, jeg tror, jeg løber. Jeg ved ikke, om jeg kan klare en krabbe. Jeg har ikke lyst til at finde ud af, om jeg kan klare to. Løb væk. Det er ligesom at løbe ind i din første zombie. Ellers. Der er en. Hvad? Den er under jorden. Okay, der vil være nogle fejl i spillet. Som I kan se. Fordi det er en tidlig en alfa-udgave af spillet, ikke? Der vil være nogle fejl. Og det er der altid i begyndelsen af spil. Kan I huske alle de fejl, der var i begyndelsen af Minecraft? Hvis I er unge, så er det ikke sikkert, at I kan huske det. Okay, craft det her svær. Det var ikke et svær. Hvordan kommer vi tilbage? Er det der? Sådan, craft. Aha, okay. Nu kan jeg så vælge, hvordan det ser ud. Hvis ikke jeg gør noget, så ser svært sådan her ud herovre, ikke? Men jeg kan lave mit eget svær, som jeg har lyst til det. Hvad skal vi lave? Skal vi lave sådan en underlig ting? Og du skal bare køre igennem de her prikker. Det er det eneste krav, der er. Og ellers så kan du lave svært fuldstændig, som du har lyst til det.
Sådan. Og så se, det er så her. Jeg kan så også lave cutouts, så hvis vi for eksempel... Nå, det kan jeg ikke nu. Create. Får jeg så mit svær. Da-da-da-da. Nå, den gemte ikke min... at jeg lavede den der ændring på sværet. Det må vi finde ud af senere, hvordan vi gør. Hvad er det her? En giant tortoise. En kæmpestor skildpadde. Og den slår ikke tilbage, eller hvad? Jo, oh, det gør den. Jeg ved ikke, om den smider noget, vi skal bruge. Jeg ved ikke, om der er XP med. Så vi undersøger bare tingene sammen, ikke også? Jeg kunne godt have spillet det her 10 timer, og så viste jeg, hvordan man spiller. Jeg døde. Okay. Hvor respawner jeg henne? Nej, tilbage ved krabberne. Okay, det er totalt ligesom Minecraft. Når du dør, så... Altså, jeg mistede alle mine ting. Alt det træ, jeg havde. What the? Alle back. De teleporterer. Løb. Se mit liv. Jeg tror ikke, der er nogen sværhedsgrad at spille det nu på det her tidspunkt. Nej, Alexa, jeg snakker ikke sejt nu. Gå væk. Cancel. Jeg ved ikke, hvad hun laver. Er de... De er stadig efter mig, det var da. Det må være en fejl. Jeg ved ikke, hvor længe de jagter en. Hold nu op. Lad mig være. Hold back. Det kan også være, det er en feature, det her. Jeg ved det ikke nu. Det kommer vi ikke til at vide, før vi alle sammen har spillet det et stykke tid. Hvad der er normalt i spillet, og hvad der ikke er normalt. Jeg fik noget fiber i hvert fald. Okay. Der er en orange der. Der er også elite mobs med. Ligesom der er i Diablo, for eksempel, ikke? Hvor du har almindelige skeletter, og så er der et elite-skelet, der har en anden farve, som er sværere at slå ihjel. Eller i alle andre spil, hvor der er elite-mobs med. Det var der også i World of Warcraft, for eksempel. Ikke? Så slår du et almindeligt et eller andet ihjel, og så er elite-udgaven der, så kan du slå den ihjel. Okay. Jeg ved ikke, hvad lydene betyder endnu. Så... Så det der. Og det her. Og vores hunger derovre i højre hjørne, den skal vi også... skal finde noget mad på et tidspunkt. Jeg vil egentlig bare lige se, om jeg ikke kan få lavet et svær. Så vi kan slås på mig bare et eller andet. Jeg har så ikke samlet tingene op. Okay, se. Vi skal lave... Hvad mangler vi nu? Vi mangler wood. Vi har ikke fældt nok træer til at lave et svær. Hold da op. Der er en palme her. Jeg kan vide, om jeg får palmetræ. Det ser skægt, det hele er lavet ud af pap. På den her måde, synes jeg. Sådan. Så falder den. Det er lidt meget... Det lyder som om, der sker en hel masse hele tiden. Altså med hensyn til lydene og musikken og sådan noget. Der er også huler under jorden, der er jern og... Jeg ved ikke, om der er kul. Nej, der er en krabbe mere. Du kan i hvert fald lave fakler, men hvordan du laver dem, det ved jeg ikke. De der krabber der, de går nok irriterende. Nu har jeg 8 stykker træ. Jeg tror, vi er alene nu. Se. Nu kan jeg lave det. Okay. Jeg skal bruge 10. Hold da op. Nej, og nu er vi sultne. Har vi noget mad? Hvad er det der nede på 2? Resin. Okay, så harpiks. Og så har vi træ og fiber. Okay. Vi kan også grave, ligesom i Minecraft, og bygge, ligesom i Minecraft. Er det der et dyr? Eller hvad er det her? Det kan være, det er mad. Var det mad? Ja, spis. Okay, træ. Og hvordan spiser jeg? Og jeg trykker bare på trætal. Jeg skal ikke højreklikke for at spise, ligesom i Minecraft. Jeg kan bare trykke på træ på keyboardet, så spiser jeg det, der har i. I inventory slot nummer 3. Okay, så jeg spiste lidt. Det er de der bær, tror jeg. Så I kan se, min hunger, den er gået lidt op igen. På nuværende tidspunkt, der skriver den på skærmen, når du er sulten. Se, you are hungry, det står oppe i toppen. Men sult fungerer lidt på en anden måde i det her spil, end den fungerer i Minecraft, for eksempel. I og med, at du skal... I og med, at du skal spise hele tiden, fordi din hunger går væk, ligesom i Minecraft hele tiden. Men du kan spise, mens du slås. Altså midt i en kamp kan jeg spise. Og så vil jeg heal, når jeg spiser.
Så det er godt at være sulten, hvis du tror, du kommer i kamp. Hvis du render rundt og kun bygger, så skal du ikke være sulten. Men hvis du tror, du kommer i kamp, så skal du være sulten. Sådan så du midt i kampen kan spise noget af din mad. Det kan være, at jeg ved ikke, om jeg skal klippe alt det her ud, hvor jeg bare slås med tingene i starten. Men det er egentlig også det, jeg synes, der er meget spændende. Det er, når du lærer et nyt spil at kende. Så fumler man rundt. Du ved ikke, hvad noget som helst gør. Jeg optog ikke dengang, jeg startede Minecraft, og jeg ikke vidste noget som helst om spillet. Fordi dengang optog jeg ikke videoer og sådan noget. Så jeg har ikke min oplevelse af, hvordan jeg oplevede spillet helt i starten på video. Og det ville jeg egentlig gerne have med det her spil, hvis det kunne lade sig gøre. Og I kunne måske synes, det var sjovt at se. Okay, se. 16 stykker træ. Træsvær. Craft. Lad os se, om vi kan finde ud af det den her gang. Der. Okay. Fantastisk svær. Nå, jeg fik ikke afsluttet. Nu kan jeg så lave et hul i midten her, tror jeg. Prøv lige at se. Verdens smukkeste svær. Okay, create det svær. Og så får vi det, og jeg skal have svær på træer. Nu prøver jeg at gøre det ligesom Minecraft. Træ skal vi ikke rende rundt med i hånden. Det der skal vi heller ikke rende rundt med i hånden. Shift. Og jeg kan ikke shift-klikke det op, okay? Det er en anden slags træ, så der er forskellige slags træ. Jeg har tre typer træ her. Mad og mad. Okay? Så nu har vi... Jeg er lidt sulten, så lad os prøve at spise 7. Se, hvad den gør. En springberry. Okay, fint nok. Hvad er det, der siger den lyd? Ja, I kan godt se på spillet nu, at det ikke er færdigt. Altså, der er masser af fejl i det, og det er der i alfa-spil. Nu skal jeg tage hævn på det. Nej, jeg skal bruge mit svær 3. Og så skal jeg 6 spise. Dø. Og 6. Så det, maden er lidt ligesom potions. 6. Og sådan var maden jo også i starten i Minecraft. Fuldstændig sådan her. Og nu har jeg spist al min mad. Og jeg har ham næsten. Hvorfor bruger jeg ikke mit svær? Og så kommer der en mere. Okay. Respawn. Fedt nok. Jeg venter lige til at få fat i nogle materialer igen. Okay, craft last. Det kan være, det gør den så. Så får jeg det samme svær. Okay, men jeg får ikke... de ændringer, jeg lavede. Så nu fik jeg vist bare det almindelige svær, gør jeg ikke? 3. Nej, jeg får ikke det samme som sidste gang. Genialt. Genialt. Kan jeg fælde det her med et svær? Dø. Hvorfor kan jeg ikke? Kan jeg ikke bruge det med... Jeg kan ikke... 2. Jeg kan ikke vælge AF. Ah, okay. Så du kan ikke vælge en tom slot dernede. Jeg kan ikke vælge 2 og så have en tom hånd. Det findes ikke i det her spil. Fordi jeg har spillet Minecraft så meget, så er jeg totalt programmeret til at tænke ligesom man spiller i Minecraft. Og hvis I spiller det her første gang, så er I sikkert også programmeret til at tænke totalt ligesom Minecraft, når I kommer til et nyt spil, der minder meget om Minecraft, men ikke er det. Så yes. Nu har jeg et svær, og jeg har noget mad igen. Og jeg ved ikke, om I nogensinde finder ud af, hvor jeg døde hen. Kan I huske, dengang I spillede Minecraft første gang, og I var så dårlige her til spillet? Det kan være, det er længe siden. For mig er det 8-9 år siden, ikke? Og det er fantastisk at opleve igen, den her fornemmelse. Fordi det er den bedste fornemmelse med et nyt spil. Du får aldrig den her tid tilbage, hvor du ikke ved noget som helst, og du bare fumler rundt i blinde. Det er sådan en smuk oplevelse, synes jeg. Det er noget af det, jeg synes, jeg elskede allermest ved Minecraft. Hele den tur, det var. At opleve og finde spillet. Dengang det var nyt. Hvad er det her? E to open. Storage. Jeg fandt en kiste med resin i, eller hvad var det? What the? Prøv lige vent. Kan jeg effects? Okay, så det er background noise. Master volume. Jeg tror også, det er monsterne, så jeg tror ikke, jeg kan skrue helt ned for dem. Så de har ikke en slider kun for monster. Okay. Se, hvad har vi nu? Kan jeg lave et eller andet? Hvad siger den, vi skal lave? Craft a wooden hatchet. Okay.
8 træ, det har vi lige nok. Lad os prøve at craft den. Sådan. Det er en økse. Og nej, det er fordi jeg slipper. Man må ikke slippe. Hvordan skal min økse se ud? Sådan her måske. Okay, og så skal vi så skal vi lave kan jeg lukke den? Hvorfor? Det kunne jeg ikke. Kan jeg lave et øje? Og et øje. Nå, jeg må ikke slippe. Ah. Ja, okay. Så giver det mere mening, så jeg kan lige gøre sådan her. Okay. Så vi kan lave en hul økse. Okay, så vi kan faktisk gøre sådan her. Går jeg ud fra. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig gjort det her før. En hul økse. Okay, kan jeg så lave skaftet? Ej, hvor vildt. Okay, så skal skaftet være øksen. Kan vi gøre det her? Det er genialt. Create. Okay, og den skal så ned på 4, der plejer jeg at have min økse. Er det det samme som det der? Det var det. Nice. Okay. 6. Og jeg kan ikke spise noget, jeg er ikke sulten. Aha. J for journal. Hvad har vi så gjort nu? Så har vi samlet det der op. Vi har lavet en økse. Vi har spist noget mad. Hvad er det her? Jeg skulle lave et svær, det har vi også gjort. Okay, og så er der så quests og quests og quests. Og det er også nyt i spillet, alt det her quest. Og der er masser af nye dyr. Og der er... Ja, der er åbenbart en day-night cycle. Der er en seng, du kan sove i og sætte dit spawn. Du kan mine ned under jorden og få fat i en masse ressourcer. Jord, du kan lave en skovl og grave op her. Lad os prøve hurtigt at lave en skovl. Se. Skovl. Vi mangler fiber. Okay, vi skal finde nogle fiber. Hvor er der fiber henne? Der, tror jeg. F, så får jeg en hånd til, og hvis jeg bare skal samle ting op på den her måde. Aha, okay. Og så skal jeg lige samle op. Og så siger vi C for craft. Og så prøver vi at lave en skovl. Og så siger vi bare, at vi gider ikke reparere den. Eller vi laver den bare uden at ændre den. Så hvis ikke du gider at gøre det, så kan du bare, craft den sådan der. Og så kan vi ellers, ligesom i Minecraft, ændre terrænet. Vi kan grave ned, og vi kan lave os en base hernede, hvis vi har lyst til det. Og så skal vi bare huske at lave en stige op. Nu er det jo ikke blokke, så du skal lave... Jeg ved ikke engang, hvordan jeg kommer op igen. Kan jeg hoppe? Jeg ved ikke, om jeg kan hoppe. Jeg tror, jeg kan hoppe i spillet. Kom så, skål. Ja, okay, jeg kan hoppe. Space. Nice. Okay, men så kan vi grave herned, og så vil der være jern og kover, og du kan finde huler. Og du kan også bare finde huler, ligesom i Minecraft, hvor der er en hulenedgang på overfladen af verden. Og så kravler du ned. Men det er ved at blive nat. Hov, der er en ting der. Jeg kan vide, om det er derovre, jeg er døde. Lad os prøve at tage vores svær i hånden. Tror jeg, vi kan klare dem den her gang. Sidste forsøg, så stopper vi videoen. Hvis jeg dør igen, så stopper vi. Det gør vi alligevel, men nu se. Nu skal man jo også lære at slås. Det er en ny måde at slås på, så... 6-6. Hvorfor? Ah, det er fordi, jeg ikke er sulten, så kan jeg ikke heal. No, jeg skulle ikke have slås et, før jeg var sulten. No! Dø, krabbe! Det kan være, jeg bare skal stå stille og tank den. Det ville jeg også gøre i Minecraft, hvis du var en zombie. Bare stå stille i starten, måske. Oh, den smed et eller andet. Oh, den smed kød. Hvad er det? Råt kød. Jeg tror nok, vi måske senere hen kan stege det. Jeg tror ikke, man kan stege det endnu, fordi det er stadigvæk nyt. Og så E for open. Collect all. Hvad var det, jeg fik? Jeg fik noget mere kød og nogle flere. Jeg ved ikke engang, hvad jeg fik. Det kunne jeg ikke se, fordi jeg kender ikke interface godt nok endnu. Men det er det for nu. Jeg tror nok, man kan trykke F8. Og så kan man se sig selv udefra. Jeg kan godt nok kun se min ryg. Jeg kan ikke se mit ansigt endnu. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Og jeg har ikke lavet en karakter herovre endnu. Det ved jeg heller ikke, hvordan man gør. Men jeg vil ikke rode med om det her i aften. Jeg vil bare lige... eller i dag. Det er ikke aften. Det er aftenen inden spillet, og det forvirrede mig. Kan vi så F, og så... samle op, samle op. Nice. Okay. Jeg vil stoppe. Tak fordi du kiggede med. Hvis du synes det her det er spændende, så kan det være at jeg kan lave en video mere. Ellers så kan I selv spille det. Spillet kommer på Steam om en uges tid eller sådan noget i den retning. Jeg tror nok det kommer til at koste $20. Jeg gav $10 for det for halvanden år siden eller sådan noget. Jeg tror nok det kommer på Steam nu her om en uges tid i den her udgave. Den her tidlige udgave til $20. Så jeg vil stoppe. Tak fordi du kiggede med. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.